Dorte, og jeg hedder desuden Dorte, og så hedder jeg også Christiansen. Og lige nu der sidder jeg foran vores hus, og vores hus er en gård, som ligger ikke ret langt fra Vesterhavet i Nordjylland i Danmark. Mig og så min mand Stefan, vi står bag varemærket Fribol, altså Fribol Hos Hals. Og ja, vi spiser dem også selv, og vi nyder dem rigtig meget, i særdeleshed når vi er forkølet. Vi flyttede herud på gården, da vi var omkring, ja, jeg tror faktisk mere eller mindre det er 20 år siden. Og vi brænder for det, vi laver herude på gården. Jeg er selv ud af en diabetesfamilie, og det har fået mig til at tænke voldsomt over, at man skal måske indimellem lige tænke over, hvad det er, man putter i munden, og gerne noget, der er sukkerfrit. Vi har haft en butik herude også, hvor vi solgte vores produkter. Og en dag så kom der en dame ind ad døren, og hun sagde til mig, Dorte, har du ikke et eller andet specielt, som jeg kan spise, fordi jeg er så forkølet, og jeg hoster lidt? Og jeg grinte lidt og sagde, vi har så mange forskellige slags, kan du ikke bare tage noget? Nej, det skulle være noget helt specielt, for hun havde engang fået noget herude, som hun synes på hende virkede rigtig godt. Og jeg smilte lidt og tænkte, ja okay da. Så det var faktisk starten til Fribol. Vi har så udviklet på den i nogle år, og er så kommet frem til det, som mange i dag kender som Fribol Hos Hals. Vi har haft mange, der siger, at de synes, at Fribol Hos Hals det har en lidt lindrende effekt, hvis det er, at man har fået lidt snue eller fået lidt ondt i halsen. Og det er vi selvfølgelig glade for, fordi vi har brugt rigtig meget tid på at få noget godt frem. Lidt ligesom det, som man kan huske måske fra sin barndom, hvor ens mor fortalte en, ja, lidt pebermynte, det er rigtig godt, det giver luft i næsen. Eller måske lidt timian, som jeg har derovre i mit højbed, det er også rigtig godt. Vi bruger det selvfølgelig i vores mad til dagligt, men jeg kan også sagtens finde på lige at tage sådan en her en gang imellem. Det smager jo godt, og som jeg sagde før, så kan det for nogen måske lige have en lidt god effekt, hvis det er sådan, at man har fået forkølelse. Men du kunne jo prøve selv.